Good morning. Så er jeg så træt lige nu, men vi skal have noget måde op, fordi jeg lukker om sådan en halv time. Jeg har flyttet til det af min nye taske på, som jeg købte i går. Vi er kommet op om morgenen. Så var jeg jo sige. Nu er klokken 11:15, og vi tager ud af døren, og så tager vi her til Sida Center, hvor at vi skal se mod show klokken 3. Vi har valgt at gå over til der sådan en ting, fordi der var sådan 3,5 km. Der er sådan en kæmpe statue bag os. Og vi er sådan cirka halvvejs, men jeg vil bare lige op til her. Ja, jeg har lige købt sådan en smoothie. Og vi er stadig på vej hen til sådan der modshow ting. Det der er halv. Og ja. Vi er lige inde på Chinelle Tang og Rodebutik, jeg ved ikke, hvad man siger. Og jeg skal have den her kam. Fordi der er sådan en ting på, og så skal jeg have den her orange ting, fordi den passer sådan lidt til mit tøj. Og den her er til en gave, men Freja, du har fået den, når det er, så yep, der er de her bukser. Nu er vi lige på vej op til 4. etage, hvor det er, at vi sådan skal se det der modtog for at være sikre på, at vi er her og sådan lige finde det. Men det er vi så også om en time, to eller noget, ting på den her 10.01, så det vil sige, at der sådan er lidt over 2 timer, til vi skal være der. Vi har sådan fundet det, sådan, så vi er sikre på, at vi skal være her og sådan. Yep. Så nu vil vi gå ind i Disney-butikken, og så vil vi bare gå rundt og kigge. Det er helt fantastisk smukt. Der er sådan en rooftop her, hvor der er, hvad man måske skal have spise. Men vi tjekker sådan lige, hvad det er, de har, og hvad det koster. Ja, mad, og hun har været sulten, så hun har været i gang. Og sådan en citron tærte. Og så har jeg fået sådan en lille slag her. Og som sådan en maxe fin lille pizza. Jeg tænker, at jeg kunne have, fordi jeg har brugt mig i sådan en lille. Og så en chokoladekage. Yep. Jo, så har jeg købt sådan en lille pose. Ja, altså jeg har ikke købt den her, men jeg har købt den anden pose, som der står der på. Nu er klokken 5:03, og vi står i kø til det andet show. De sådan kom ind, og der er sådan noget rimelig mange mennesker. Jeg bliver blevet sådan, nå, så er sådan. Men der er så excited. Jeg glæder mig rigtig meget. Kæmpe show. Og så er der sådan noget, som er meget. Next one is on the next.
så er motoren færdig, og det var rigtig hyggeligt og godt, og sådan, yep, der er sådan en dame, der kom ind til mig bagefter. Hvad hedder det? We really enjoyed the show. I don't get it. I don't get how you change so fast. Så fordi hun troede, jeg var model. Og så svarede min mor sådan, fordi jeg forstod det ikke. Jeg forstod ikke, det var fordi hun mente, at hun troede, jeg var model. Og så svarede hun, så min mor bare sådan, I don't get it either. Og det var bare sådan, så det var så, ja. Det var i hvert fald update. Jeg tror, at vi kan være lidt prøvende til det her sted. Og klokken er lidt i 6, nej, 20:06, og vi skal på vej hjem, eller finde metro, eller sådan. Yep. Og mine ben, de kan sagt rigtig ondt. Og jeg skal også hjem og pakke, når jeg får noget aftensmad på et tidspunkt. Klokken er 10:05, og vi skal til at finde metro, vi står udenfor nu. Vi er kommet hjem, og jeg er kun halvt ud, heldigvis. Så mine ben, de har nogenlunde overlevet, som de godt har gjort. Men godt for mig, så er der teater weekend sådan lørdag og søndag. Altså i morgen og i overmorgen. Men i morgen kan jeg ikke komme, fordi jeg er stadig i Paris der. Og så er det blevet aflyst, fordi der er for mange aflysninger, hvis det giver mening. Yep. Så det er bare rigtig fedt, fordi så kan jeg slappe af søndag. Lige om jeg ser, om vi kan finde, hvad vi skal have til aftensmad. Og så er jeg også lavet med lufthavnen og ting. Yep. Check in. Check ud. Klokken den er 25:07, og vi vil lige se, om vi har været på værelset, og så vil vi begynde at finde noget mad. Jeg har taget dig, fordi det havde jeg lige lyst til. Og jeg sagde tilbage til ham, fordi jeg så dårlig, hvor min mor går. Jeg troede lidt for højt op for aircondition, så det var lige noget spørgsmål, om de ville skrue sådan lidt ned for. Men ellers havde det været ikke altså varmt. Klokken er 2:08, og vi har fået et sted til at spise. Først har vi sat et andet sted, men de var ikke så gode til at betjene os så hurtigt nok. Vi rykket, og nu har vi så lige bestilt sådan her 30 sekunder efter, så det er jo godt, at de sådan er fået her. Ja, jeg har bestilt am med kartoffel. Vi er færdige med restauranten, og det er så dejligt. Klokken kun er sådan 8:30 eller sådan 20:30 hele dag. Altså i går, der var det klokken 12 eller sådan noget, og de andre dage, der var sådan noget klokken 11 eller sådan noget. Så har man været lidt træt, og så er sådan lidt, nu er klokken 8:30, og nu er vi bare sådan, så skal vi gå videre ud på gaden og sådan. Og normalt så er det bare direkte hjem, og man er træt og og det er mørkt, og det er skræmmende, og ja. Så det er mega dejligt at være færdig lidt før, men vi skal også have pakket i dag. Fordi vi skal hjem i morgen eftermiddag. Ja. Og så skulle vi også til lyseng, det var bare det, jeg ville sige. Og så skal jeg også nogle andre ting, jeg tænker noget slik eller sådan noget i dag eller i morgen. Eller i lufthavnen. Det blev ikke til nogen is denne her gang, men vi tog lige i brusen og købte noget slik. Men det er ikke noget, det må også spise lige nu. Men yep, vi er hjemme igen, og jeg tror klokken den er sådan noget 5:09. Wow, tog det så lang tid? Yep. I går der stod jeg egentlig bare og hvad er det, så en masse video på min computer. Nogle gange der var min mor på YouTube.